Hello, boys and girls, piger, drenge, hunde, katte, køleskab, atte, gardiner. Blade and sorcery. Yeah! Yeah! Let's go! Vi så mange af... Nej, der er nærmest ingen, der ser det her video. Men, stadig. For det fun of it. Jeg skal ind. Så, det her, det er en Sifos. Græs, svær. Kort svær. Meningen. Jeg har en Javelin. Oh shit, det er ikke. Det er et vikingekastespil. Jeg har en Javelin, ikke en døje på mig lige nu. Men meningen er, at du har et Aspis. Ja, et græsskjold. Du har en døje. Og så stikker du. Kommer de for tæt på, kampen bliver for sådan tæt, ting bliver kaotisk. Fuck, det her spyd, det virker ikke mere. Goddammit. Jeg ville være død, hvis jeg var en. Men kom ind med den her lille kort machete, og så er det bare slashing. Så bliver det brutalt, ikke? Så den har vi med. Der er vi et andet. Egentlig mener man, at Falcardaen, hvilket jeg viser lige om lidt. Falcardaen her blev inspireret af den græske Khopesh. Der er sådan et afrikansk sværd, der lyder meget som det samme, men det er ikke det samme sværd overhovedet. Men at den blev introduceret til kelterne og The Iberians via trade, så kopierede de den og lavede den lidt anderledes. Men kommer til at bruge den her, fordi det er det tætteste, der er til en Khopesh i, og den kan skære. På grund af formen, så kan den hakke ligesom en økse, den kan stikke. Virkelig god for beheading. Og smadre skjolde, hjelme, whatever. By the way, jeg vil lige se. Jeg har en. Det er forresten en døje. Som du kan se, eller som I kan se, så er en bronzetip. Spydspidsen er ud af jern. Grunden til det, det er en counterweight. Det var meningen, du skulle holde den upright. Det gør, så du kan extend bedre, i stedet for det svære for mig at gøre det her, uden at åbne mig selv op. Fordi det er en helt anden bevægelse med kroppen. Så når du holder et spyd sådan her, med et allerede stort og limiting skjold, så er det rigtig svært at få nogle helt forlængede og helt fuldendte thrust ind. Så du holder den sådan der, og så er det bare gå efter hovederne, ikke? Så ja. Men jeg kommer til at køre svær gameplay. Selvfølgelig kasterspil. PT. Og så ser vi, om jeg ændrer det senere, eller om det bare bliver videoen. Så. Ruins. Survival. Lad os se, hvordan det går. Det kan meget vel være, at jeg bare dør nu. Jeg kører ingen spells. Intet slow-mo. Prøver at gøre det så svært som muligt for mig. Jeg har også gjort så AI'sene nu er basically udødelige, eller tager i hvert fald meget at dræbe dem. Lige normalt. Ej, hvor spændende. Der er en ting her, lige nu, man er svært. Jeg vil tage det last airbender. Sifossen, den er bedre til at kæmpe med. Lige til at starte med. Så kom. Han dræbte jo nærmest sig selv, ham der. Stik. Hjælp. Det er i hvert fald ikke det svært, jeg har noget før. Fucking svær. Har du med sværse? Nej. Okay. Jeg skal virkelig begynde at starte med dårlige svær og arbejde mig hen til det gode. Goddammit. Jeg ved ikke, hvor nogen ting ligger. What?
Ej, det irriterer mig. Dybt. At den svær bare... Væk. Det er så kaotisk. What the fuck? Er jeg bare et spøgelse? Nærmest et spøgelse. Jeg trigger dig. Så sødt. Mother. Kan du se, hvad jeg mener med? Jeg gider bare ikke at dø. Okay, jeg drikker den ikke rigtigt. Ja. Taber. Det var mærkeligt. Den skar på vej tilbage. Det... Altså, nogen af Double Edge lige op mod kanten. Men det er for det meste kun den ene side, der kan skære. Stofslag. Hakke. Okay, det der blokker jeg. Come on. Ja, det er så nummer. Du havde noget healing på dit bælte. Det har du. Nam. Beheading. Nej. Der er en range unit. Aha, der har vi en ikke range unit, men det kan vi jo. Taber. Det er en Khopesh. Eller ikke en Khopesh, jeg mener... Sifas. Du har et cavalry saber. Det kan jeg ikke bruge shit. Du er godt nok god til at ramme. Nærmest lige så god som jeg er. Okay, bedre. Okay, jeg slog ham ind i mig. Kom on. Det var skræt svært. Kender det dog ikke fra virkeligheden. Gerne er det. Der er lige noget urealistisk her. Og hvis jeg ikke kan få ham væk i 2 sekunder. Det er ret svært. Der. Okay. Den ligner jo umiddelbart det skærer. Kom. Der er ikke nogen, der er bag mig. Hey, du fik mig til at tabe min slag. Taber. Ja, det er kaldt det svært, ja. Jeg ved ikke godt at stoppe med det der fucking hit, eller hvad. Oh my god, Eero. Wow. Ja, det er 3 steder. Jeg vil gerne fange en af de lille kugler. Det er sikkert på det, men... Here we go. Ja, nej, okay, det skal der være med.
fucking slut, når jeg siger det. Ej, jeg kan lide den her. Fucking taber altså. Fucking Wayne Shorter. Du har ikke noget healing. Du har du. Please. Please. Åh, ja. Han løg, men den går der. Prøv at skære mere en hak med den her, fordi det ligner det, jeg brugte. Jeg kan ikke sige noget, fordi jeg kender den på virkeligheden. Og du havde healing, ikke? Og der tager vi det sgu lige et besøg på. Er det Cheefers? Nej, det er det ikke. Spændende. Prøv faktisk ikke meget. Fuck, hvor er jeg heldig. What the fuck? Jeg hører, der er en bag mig. Fucking bitches. Der skal der noget med. Ildkugler på ildkugler. Taber. Heating. Ja, nu. Goddammit, nu kan noget ja. Så bare lige, i stedet for at gøre det der, så jeg gør det der. Så udover at komme med et slag, så skær. You know? Oh my god, let's go. Wow. Behov for noget skør. Ikke den her gang, i hvert fald. Kan godt komme skør. Det der var lidt virkelig. Ja, du kan aflives. Du kan aflives, siger jeg. Du vil ikke aflives. Jeg tror ikke rigtigt, der er nogen af dem, der vil. Hun ser bare nå. Okay. Han bliver helt forvirret. Skal du lade være? Hej mor. Jeg optager lige.
det er mindre irriterende. Prøver vi det her igen. Okay, weird. Det er ikke sådan, det burde fungere. Wow. Det var mere et hakkende skærl end min fejl, det der. Så bliver det skudt af din mate bagfra. Det er også uheldigt. I got them. I'm not with me. Det er tornsvær. Hold. Do heal. Okay. Irriterende mange. Ja, han var irriterende. Prøv lige en sidste gang. Og så tror jeg, det er det for den her optagelse. Spændende. En køl. Klar. Jeg prøver lige at følge med den her. Det bliver ret komisk. Ja. Der føles det. Jeg tror, han er død. Ja. Nå nej, det er rigtig godt. Chop, slash, thrust. Så kom. Kom. Die. Gør der først igen. Der er egentlig det punch, jeg ved ikke, hvor den giver muligheden for det her. Det ser bare weird ud. Hvor er det så? Nå, det er det, du er. Kom. Mangler en arm. Sorry about that. Det var da ikke. Det kunne jeg ikke droppe den. Lad mig lige sådan der. Hvad er det? Hvor er der folk? Ja, det var måske også lidt dumt, det der.
You live, you learn. Der vi godt. Der. Fuck, lad mig gøre noget episk ud. Lidt ud. Det er asbest! Skal man lige prøve en rundt? Og det her, det er en Danax, ikke? Jo. Det er et eller andet med på nogle ting. Så kan man holde svært. Jeg kan huske, om det er det. De er svært hørt. Men vi prøver. Hvor vi ikke kan komme i kontakt med skjoldet, så min arm bare facer igennem det. Det her skjold er ikke lavet til at kæmpe som et individ. Men det er lavet til, det beskytter mig mere. Det beskytter mig egentlig ikke så meget. Jo, det er et stort skjold, og det beskytter meget af min krop. Men du kan se, at den går mere til den ene side end den anden. Og det er fordi, det er et formationsvåben. Det vil sige, at den er lavet til at virke i en helt bestemt formation. Så det er en skjoldmur, men det er en lidt anderledes skjoldmur. Det er en græsk en, det er en phalanx. Og det var lavet med spyd, og hvor du lukker skjoldene sammen. Og der var det her, hvor den ene del beskyttede mere din ven til din side end dig selv. Og det samme gjorde ham ved siden af dig. Stod skjold og spyd. Første række rækker spydene ud. Rækken, der er bag, kommer med et spyd, stikker ind over. Så de kan lave mere præcise cut. Det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. Der er mange debatter på, hvordan en phalanx virker og sådan noget. Men ja, spydmur. Men det med skjoldet er man i hvert fald 100 på. Det var før. Interessant. Lad mig lige... Det er meget flot. Prøv at slippe væk. Nå. Fair nok. Og det er et våben, vi gemmer til senere. Ikke så vildt med det her våben egentlig. Kan du lige holde den der? Tak. Altså, jeg elsker Felkardaens historie i virkeligheden. Men lige da jeg spiller, så kan jeg ikke rigtig få den til at fungere. Det er også fair nok. Okay, stop med at hænge fast til livet dø. Fast. Seriøst. Så kom. Scheiße. Come on, come on. Get them. Jeg skal nok stoppe med at bruge skjold. Jeg lever OP i det her spil med et asbest. Så jeg skal nok stoppe med at bruge det så snart den her wave over. Eller jeg er død. Så. Nu må vi lige se. Det burde være død, det der. Sådan der. Der er et skud, der kommer mod mig lige med der, ikke? Den ser ikke god ud, Marker. Det der, det var ikke særlig realistisk. Det er ked af, det så ikke særlig fedt ud.
se om vi kan gå op og sige hej til vores lille Archer. Kæft, den her. Det har bladet sit bedre dage. Jeg er heller ikke på det rent efter sådan cutting, thrusting and chopping. Så skud. Nu er de bare engaged zero gravity med det her. Du bliver unsatisfying. Okay. I slip. Og dig også. Goddammit, jeg prøver at få et våben ud af mit skjold. Please. Thank you. Thank you. Takker. Fortjent. Og en mage dernede. Lad os se. Fuck med magen, nej. Vi er enige om, den var her, ikke? Vi gør det. Og du går derop. Du går op der, hvor jeg var før. Goddammit. Hvis du går ned nu, ikke? Så holder jeg ikke tilbage. Fuck om det er urealistisk. Du skal dø. Hvis du går ned nu. Hvis du ikke gør, så giver jeg dig en respektfuld død. Tak. Så støtter jeg dig. Det gør ondt. Det gør mere ondt. Hop, hop. Det var meningen, det skulle få sejlet, men det gjorde det bare ikke. Fuck, jeg blev besejlet. Det er igen. Please. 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 Det er bare ikke igennem jorden. Nu skal jeg. Der. Det rammer bare rigtig meget, hvis man skal bruge det på den måde. Jeg tror, man skal. Det du er det er den mest åndssvage duo, hvad jeg har set. Nej, du gør en minut. Den lægger ud, og jeg ved ikke hvorfor jeg hjælper mig. Fuck, jeg er heldig. Du er klar over, hvor heldig jeg er, det der? Nej. Okay, jeg kommer. Okay, og den gider bare ikke væk. Det kommer overhovedet ikke til at frustrere mig. Okay, det der, det er nærmest thumbnail værdigt, hvis jeg kan finde ud af at lave dem.
det der, det var lidt ondt. En Tifos. De fik sige, det er bare min håb, det der. Er det en Tifos? Nej, hvor spændende. Skal jeg lige vende mig til den anden spil? Nå nej, jeg lovede at droppe skjold. Det havde jeg glemt. Ja, okay. Ja, sådan der. Dual-wielding empathy er coronavirusen i Blazing Sorcery. Især når det er sådan noget latterligt shit som en maze og et langsværd eller et eller andet. Får ikke de engage, jeg gerne vil have her til sidst. Det vil også OK på en eller anden måde. Død lige om nat. Stein. Halløj. Og der er en nat. Kanten. Du gav bare op halvvejs, eller hvad? Jamen det. Og en der døde. Jeg er snart død. Jeg tager endda healing, bare roligt. I'm gonna make the fun of it. Jamen det. Der var en der tog mere end der er også. Okay, det var bare det der, det var ikke OK. Fra min side af. Der har vi den. Vi ses Boys and Girls til den næste.